Vi skal prøve at se på, hvordan man kan invertere en 2x2 matrix ved hjælp af Gauss elimination. Og når vi skal invertere en matrice, som for eksempel den vi har taget her, så skal vi egentlig finde en matrice, som når vi ganger den oprindelige matrice med, så får vi enhedsmatricen, eller identitetsmatricen, som står herover. Og skal man gøre det, kan man opskrive det her på udvidet matrixform, og så når man egentlig frem til noget stil med det her. Og så skal vi have kørt Gauss elimination på den her matrice. Nogle gange tager man også lige en streg ned her for at vise, at den oprindelige matrice står herover, og målet vi skal ramme, det står herover. Så lad os prøve at se, om vi kan reducere den her. Først og fremmest så kan vi prøve at tage række 1, dele med 3, og så gemme den i række 1. Lidt ligesom for at få et 1-tal på den første plads. Så får vi 1, 2 tredjedel, 1 tredjedel og 0. Vi har 1, 4, 0 og 1. Så det var skridt 1. Næste skridt, vi kan prøve at gøre, det er at trække de to rækker fra hinanden, så vi siger række 2. Række 2 minus række 1 gemmer vi i række 2. Så vi har stadigvæk 1, 2, tredjedel, 1 tredjedel og 0 i række 1. Og i næste række, der har vi 1 minus 1, det giver 0. Så er 4 minus 2 tredjedel. 4, det er det samme som 12 tredjedele, så det ender med at blive 10 tredjedele. Så har vi 0 minus en tredjedel, så det bliver minus en tredjedel. Og vi har 1 minus 0, det er bare stadigvæk et tal. Så langt så godt. Så vil vi gerne have lavet det her om til et tal. Og det kan vi så gøre ved at tage række 2 og gange med en eller anden størrelse. Hvad skal vi gange tallet med? Skriv det lige her. Og så får et øjeblik til at overveje det. Okay. Vi skal finde et tal, som gange med 10 tredjedele giver 1. Så hvis jeg nu ganger med 3 tiendedele, så går den her brøk ud, og jeg får et 1-tal. Og det gemmer jeg så ned i række 2. Så række 1, det er bare præcis det samme som før. Sådan der, og række 2, 0 gange 3 tiendedel, det er stadigvæk 0. Så har vi 10 tredjedel gange 3 tiendedel, det giver et 1-tal. Så har jeg minus 1 gange minus 1 tredjedel gange 3 tiendedel. 3-tallet gange på for oven, så får vi minus 3 delt med 10 gange 3, 30. Og så har vi et 1-tal gange med 3 tiendedel her. Så den kommer ind. Og umiddelbart kan vi se, at den her værdi, minus 3 tredjedel, det er det samme som minus 1 tiendedel. Så det prøver vi lige at få slettet. Og se om vi kan få skrevet det med på lidt mere passende vis. Så vi får minus 1 tiendedel. Sådan der. Fordi så tallene er lidt lettere at håndtere. Det vi skal slippe af med nu, det er værdien herop, de her 2 tredjedele. Så vi kan tage række 1 og sige minus 2 tredjedele af række 2, og det gemmer vi så op i række 1. Første værdi, det er 1, minus 2 tredjedel gange 0, det giver 0. Så 2 tredjedel minus 2 tredjedel gange 1, det giver også 0. Og så har vi 1 tredjedel, og så har vi minus 2 tredjedel gange med minus 1 tiendedel. Og nu skal jeg til at have mellemregninger på, for ellers så går det galt.
Vi ender med at få 30 nede i nævneren, så vi får 10 tredjedele på den første del, og så får vi minus gange minus, det giver plus. Så er vi 2 gange 1 plus 2 tredjedele, så det giver, hvad bliver det, 12 tredjedele, der er det samme som 6 femtedele, den kan vi så dele med 3, så vi har 2 femtedele på den her plads. Sådan der. Jeg er stadigvæk den der minus en tiendedel hernede. Og den sidste værdi, det er 0 minus 2 tredjedel gange den her. Så minus 2 tredjedel gange med 3 tiendedel. Tre tal er nok ud med hinanden. Så minus 2 delt med 10 eller minus 1 delt med 5. Så vi får minus 1 femtedel. Vi har 3 tiendedel hernede. Godt. Så nu har vi fået omskrevet det oprindelige ligningssystem, eller oprindelige matrix, til at enhedsmatricen står først her, og det der står tilbage her på den anden side, det skulle gerne være enhedsmatricen. Eller den inverterede matrice er det, vi startede med herover. Så lad os prøve at se, om de to ting gange sammen giver det, vi egentlig gerne vil have. Så jeg prøver lige at kopiere den her ned. Og jeg skal lige have den med. Så sætter vi den i der, og så kan vi prøve at gange den med matricen herover, vi lige havde fundet. Det var noget med 2 femtedel minus en femtedel minus 1 tiendedel og 3 tiendedel. Og nu vil jeg ikke begynde at gange matricerne fuldt ud sammen, men lad os prøve at se på, hvad i hvert fald en af værdierne skal være. Hvis det her stemmer, så skal det gerne være 1, 0, 0 og 1, altså vi skal have enhedsmatricen. Og for at bestemme værdien, der står heroppe, så skal vi tage tretallet her gange med den her størrelse, og totallet her gange med den her størrelse. Så vi skal prøve at se på, hvad er 3 gange 2 femtedel plus 2 gange med minus 1 tiendedel. Og så lad os se, jamen, hvad bliver det her. Det skulle meget gerne give et tal. Så 3 gange det her. 3 gange 5. Vi skal kun gange på foroven. Så giver noget med 6 femtedel plus, det er sådan noget med en minusværdi, så jeg skriver minus 2 tiendedel. Det er 1 femtedel lige med 5 femtedel. Eller lige med et tal. Så den værdi passer. Så kan vi også prøve at se, om nullet herover kan stemme. Så skal vi sætte 3 gange den her værdi, og 2 gange værdien hernede. Så lad os prøve at se, hvad det giver. Så vi har 3 gange minus en femtedel, plus 2 gange 3 tiendedel. Og 3 gange minus en femtedel, det bliver minus 3 femtedel plus, og så har vi 6 tiendedel. Og det kan vi også umiddelbart se, at det giver 0. Så de to første værdier heroppe, de stemmer i hvert fald. Så kan vi næsten gå ud fra, at de to nederste også stemmer. I er velkommen til selv at tjekke efter. Men sådan her kan man bruge Gauss-elimination til at finde den inverse af en matrice.